ser vi gerne. Er det ikke dejligt? Det er dejligt herude. Ja. Vi skal lige fylde os. Og lukke døren, når vi kommer hen, så skal vi også lige væk. Men farvel til skole, fløjt og skoleting. Og det hele, vi kommer ud her. Så var det. Ja. Så den her skal fjerne, den her skal bruge her. Og så kan I også se her nu, at der står to cykler her, der bliver faktisk også på perioden her. Alt på Jan Vest har jo en funktion, der ikke være her. Og det har de her to cykler også, det har de også den dag i dag. Fordi det er sådan, når vi guider, vi skal ikke anlægge alene. Men så kommer vi ikke på det langt tur, så tager vi en cykel ikke, det vil forstå lige, hvad det skal gøre. Som sagt, Jan Vest er bygget som værende et atomsikkert anlæg, men alligevel, fordi i det leje, der falder et atombombe forholdsvis tæt på anlæg her, så skal jeg sige med det samme, at anlæg her kan ikke klare det opgave fuldtræf. Det kan ikke rigtig finde noget, det kan anlæg her til heller. Hvad det kan klare i forbindelse med en atombombe falder, det er at det klarer trykpåvirkninger fra den, varmepåvirkning og den radioaktivitet, der vil være i luften, og også de eventuelle giftgasser, der vil være i forbindelse med bomben, der falder. Det kan klare, men det fuldtræf, det kan altså ikke lyde. Men nu er bomben faldet, så skal I forestille, at der kommer en enorm trykbølge ind, den vej, den går ind den her nu. Og den løber vi ind i bagvæggen her, den længtager vi har her. Det er en såkaldt glastunnel, eller reflektortunnel. Her står der altså ikke i overkrig. Her vil trykbølgen hamre ind i bagvæggen med voldsom kraft, og så igen vi kastet tilbage ned den vej, som vi lige går igennem nu. Så kun en mindre del, eller en stor del af trykbølgen vil alligevel søge vej ned igennem 3 km tunnel, så vi skal ud og gå sammen lige om lidt. Måden det her er bygget på, skal I forestille jer, den her flotte uniform, vi har herinde. Ene bag hver ende, vi ser her, der ligger der 2 jernbaneskinner, som man har valgt altså hugget, bøjet og sat op her, så blæst dem over med sprøjtebeton. 300 meter hele vejen her. Der er brugt ufattelig mange jernbaneskinner her. Og der var man godt klar fra begyndelsen af, at de her skinner kunne man jo ikke køre ud med tog, hvor de i forvejen var bukket, fordi så folk begyndte at sige, hvad skal det bruges til, og hvor skal det hen, det der? Så hver og en samt skinner her er faktisk bukket her udenfor på byggepladsen. Og det i sig selv var jo noget af en præstation, når man tænker på, at de ikke havde til rådighed dengang af moderne maskineri, som vi har i dag. Sat op her nu. Men selvfølgelig kan I bare se flot ud, det gør det også, men de har en funktion. Funktionen her bliver simpelthen det, at den del af trykbølgen, der kommer gravet ned ad vejen her, hver gang der rammer en af de her form her, så bliver den bremset en lille bitte smule op. Kan I forestille det? Og det vil også opfange, hvad der måtte være i luften af eventuelle sprængstykker fra selve sprængningen af. Det vil den form her altså også opfange. Normalt, når nu vi snakker bunker, jamen, så har vi sådan en forestilling om, så går vi ned i en bunker, noget der er firkantet, noget der er støbt. Vi går lidt her. Her går vi faktisk ikke i, og det køber går vi lidt op i bunkeren her, fordi på vej ind her nu, på de 300 meter, vi skulle gå midt, der bevæger vi os faktisk godt en meter op i niveau. Men alligevel, når vi er ind til selve krydspunktet, så står vi faktisk 60 meter under jordens overflade, vi kommer derhen til. Jeg vil ikke sige så meget på rejsekanten, fordi der bliver det dårligt. I skal selvfølgelig snakke sammen alt det, I har lyst til. Men først og fremmest så vil jeg anbefale, at det er flot. Og spørgsmålet skal også her. Nu skal I endelig spørge om rejse på turen også, men jeg vil også bare sige, at første omgang skal komme til senere. Jeg spørger endnu. Ja, det er også,
Og det er så også inden for enden af, at når en af vores faghus, de er hjemme, når de flytter ind. Til den her, så bor de inden for enden af den tunnel her nu. Og det er deres derfor, vi har lukket i måneden december, og måske december, januar. Det får vi vide, at højst stadig, de er jo totalt fred. Så lukker vi ned her, anlæg her i december, så de får fred. Men det er også der inden for enden. Vi har 250 meter. Der har vi stedet primær nødgang. Vi har to. Vi har også en sekundær nødgang. Den ligger heldigvis, for jeg kan sige, i slutningen af turen, for det er en grimme historie. Man skal nok få det, når det kommer så langt. Men her har vi primær, fordi hvor vi står lige her nu, der står vi faktisk 60 meter under jordens overflade. Så den op her, 1.500 pænt stejle ting, så går man så ud i skovbunden ovenpå her nu. Okay. Når nu vi flytter ind i anlægget her, altså laver det indryk, som jeg talte om tidligere her, de 53 personer, som anlæg det kan rumme. Hovedanlægget starter ikke på min højre side, der går vi ikke lige om lidt.
Men når først der går ind, så vil de her massive trykdøre, vi har 2 her, så har vi ude en herinde, så vil de altid være lukket, når først man er rykket ind. Og man vil være grumme ked af at skulle lukke dem op igen. Det går man helst ikke. Og det vil der flere gode grunde til, at man ikke vil. Men en af grundene, det er nemlig den, at når vi har rykket ind, og trykdørene er de lukket, så kører selve anlægdagen med en lille smule overtryk. Det er ikke noget overtryk, som vi kan mærke, men det overtryk, det er simpelthen nok til, at nu skal I forestille jer, at den tryk, du går igennem her nu, bunken er faldet, der kan meget vel være grebet til at særligt luften herude. Luften kan være forurenet herude af radioaktivitet, hvor har vi ellers, og det skal vi jo ikke have ind i anlægget her. Men i og med, at det kører med et lille overtryk her, så er det tvunget til at blive herude. Det kan ikke trænge ind i anlægget. Så er den trykdør. Ja, den vejer 2,5 ton. Den er forsynet med en betonkerne her i midten, og så er der et armeringsstål på begge sider. Så når først den er lukket, det skal du så klare trykket fra atombomben, og til klare varmen fra den atombomben. Og det kan det altså også godt, har man regnet sig frem til. Man har jo aldrig prøvet det, ikke? Men nu er de lukket. Men inden vi går derind, så skal vi kigge til venstre først, fordi det vi ser, der sker ude i verden nu, så var der også dengang, det man frygtede mest, det var jo, at fjenden skulle få ødelagt vores infrastruktur. Normalt, der vil alle her køre på bystrøm, men hvis ikke længere det var muligt, fordi den er ødelagt af, så skal vi stadig ikke kan forsyne anlægget her med strøm. Så der har vi her de 2 store grønne dieselgeneratorer, som kunne forsyne anlægget her, plus radiobunker de 2 kilometer væk med alt det strøm, vi skulle bruge. Nu ved jeg ikke, hvordan vi har det med diesel, om vi synes, det er en behagelig duft, eller synes, det kan egentlig godt være det der, men den bliver altså lidt mærkbar nu. Nu går vi kaste på tingene, hvor du er. Det går lige om den her skål. Pas på tingene. Så er det lige holdt en guldbøger. Det kan jeg sikkert også. Det er jo helt sikkert. Den starter garanteret bare, du trykker på knappen. Ja, det ser jo meget vel. Den er vedligeholdt og smurt. Nu skal I lige se, det er bare til at orientere. Du kan resten af turen, der vi opdager nogle steder, der har vi de her grå pletter her. Og det er simpelthen guidensplads, de her arbejde. Her står guidens i forhold til, at skal fortælle til jer og få kontakt med jer. Det vil vi jo gerne. Men nu er vi kommet ind i selve maskinrummet her. Og så er det faktisk fra nu af, og så resten af turen rundt på Regan Vest. Jeg skal bede jer at forestille jer det, som Regan Vest det bliver til nu, fordi nu er vi alle sammen ombord på en ubåd, men en ubåd på land. Og for at vi kan være ombord som en ubåd, så er der 4 ting, vi skal have med os. Vi skal have strøm, vi skal have vand, vi skal have mad, og vi skal selvfølgelig også have noget luft. Men har vi det, så kan vi være på vores ubåd i x antal dage, og det antal dage, som I skal huske nu her, det er tal 10. Man havde faktisk ikke, hvor tro den lyder, regnet med, at man skulle opholde sig hernede i Regan Vest i stedet for mere end 10-15 dage. Det lyder helt utroligt, men det er sådan meget. Altså, man vidste jo ikke, hvor lang tid. Man kan sidde og regne ud på sådan noget. Nogen har regnet på model 30 dage, og kunne man overleve de her 30 dage, jamen så havde du også derefter en mulighed for at overleve. Du kunne jo så bare ikke vide, hvad det var, du kom ud til bagefter det. De her 30 dage parkerer vi ikke, du husker lige på de 10 dage. Nu er bystrømmen gået, og så starter man så en maskine op her nu. 800 hver maskine, yder 500 hestekræfter, og en maskine alene er nok til at forsyne hele Regan Vest, plus radiobunker de 2 kilometer væk med alt det strøm, vi skal bruge, plus rundkøbet mere end det, hvis det skulle være. Men det har man regnet sig frem til, det kan ledningsnettet faktisk ikke holde til, hvis man skruer helt op for den maskine, så er det regnet sammen. Det kan det. En maskine er nok, den anden her, det er en backup, det er en reserve. Og det vil vi opdage på turen rundt på Regan Vest. Alt det, vi har hernede, der er livsvigtigt udstyr, for vi kan lære det. Der er backup, hele vejen igennem. Går den ene, så har vi en ekstra i bagrunden, vi lige kigge frem. Men så maskinen her skal også have noget liv af. Så under her, hvor vi står lige nu, der har vi 6 store tanke liggende. Og hver tank kunne indeholde ikke mindre end 12.000 liter dieselolie. Så er det altså her med de her 72.000 liter dieselolie og gøre godt med at handle i. Og så kan man selvfølgelig spørge, jamen hvor lang tid kan det så række? Jamen det stemmer vi sådan set til lidt jo. Det kan godt være meget strøm, man bruger i køkkenet, meget strøm, man bruger i arbejdsrummet, i motionsrummet, i dagsrummet osv. Det kunne man godt sådan justere lidt på. Vi kan også godt se, hvordan vi skal spare energi i vores eget hus. Men altså de her 10 dage, det er dem vi skal huske. Lige for at snakke, jeg hørte noget, det er noget omkring, at gå ind her med at starte maskinen her. Jeg har jo ret ofte faktisk haft
er sådan en ældre herre med, som har gjort tjeneste på søværens skibe, eller måske der sejlet med værtsskibene, så de får julelys i øjnene, når de kommer ind og ser de her maskiner her. Og så får jeg også altid spørgsmål om Ole. Jamen, hvor tit har I så de her maskiner startet op? For de skal have en motion en gang imellem, så nogen siger, det er også fuldstændig rigtigt, det skal de have. Og det var også sådan før i tiden, der havde den startet op sådan 2-3 gange, hvor de lige kører godt rundt igen. Men så ryger vi ind i noget, der hedder corona. Og der tager man så den ene beslutning, der tog med tanken her, så de har kørt deres sidste tur, de kommer aldrig nogensinde op at køre. Så de her gave gutter, jeg kan se, ligesom lige før de får tår i øjnene, de vil sagtens skulle startes op igen, men altså, det kommer ikke til at ske, fordi tanken er tømt. Sorry guys, sådan var det. Jeg skal også lige sige, at vi går herfra, fordi det er ret vigtigt. Nu har jeg fortalt, at først lige rykker ind, trykdøren er lukket ret gerne op igen. Ja, de folk, der så arbejdede herinde, jamen de skulle altså også over i andet derovre. De skulle spise, de skulle sove og så videre. Så hvordan får vi dem derovre? Det har man selvfølgelig også tænkt på, fordi derovre i hjørnet, I kan se, at vi går herfra, der graver man simpelthen en undergangstunnel, så kan rævegrav. Det er fordi, vi skal ikke ned, og alle fire, der er pænt godt til loftet. De går den vej ned, kommer ned under indgangstunnelen og kommer op på bagsiden af trykdøren. Så de kommer ikke ud på noget tidspunkt, og luften kan være forurenet. Så er de selv. Så de går simpelthen ned den vej der. Så hvis I bare får med i det allerførste rum herovre, så kommer jeg over til, når I har lukket døren, pas på trinene. Ja. Det var ikke længe i hvert fald. Som sagt, trykderne, de var jo lukket nu, men de går så den vej ned under gulvet her. Og kommer så op i hjørnet, der går undervejsstulet op, så I bare lige kaster et blik der. Okay. Det er jo åbning på en anden måde. En type gør det hjemme. Nu lukker jeg døren op her nu, og så kommer vi så ind i selve hovedanlægget, så stiger temperaturen så de her 17 grader. Så lidt her længere hen her på venstre side, der bliver så en hvis vi bliver sådan lige ind af så bliver der ufattelig glad. Og der skal jeg så meget til nu. Så gør hun det nu. Det er en hård slags i hvert fald. Ja, I må godt lige komme en lille smule længere hernede. Ja. Så jeg stiller mig nemlig her, jeg skal lige vise jer noget hernede, men det er det. Godt. Kunne I mærke temperaturen, jeg lige røget en lille smule der? Så er vi inde i selve hovedanlægget. Og den gang, vi står på her nu, centralgangen hedder den. Og den fortsætter lige så langt, som I kan se. Og så drejer den yderligere et stykke til venstre og fortsætter et pænt stykke derefter. Centralgangen. Centralgangen er meget vigtig for Region Vest, fordi får vi brug for at skal ind i anlægget, og også ud af anlægget igen selvfølgelig, jamen, så skal vi benytte centralgangen. Vi har ikke andre muligheder. Hvis vi bliver fanget ind i ringen her, den fortæller noget lige om lidt, bliver vi fanget ind på grund af ting, der er styrtet sammen, så er vi kun, den vej kan vi ikke komme ud. Vi skal altså ned på centralgangen for at komme ud, ind og ud af Region Vest. Men når nu vi kommer hertil, så er vi også herinde blevet mødt af det, vi kalder for, før var det ydre vagt, nu har vi indre vagt her. Her vil der også være en betjent fra butikgården i Aalborg. De har jo specielt tømt, vi kan trække den her del ud, så får han lige lidt mere plads at være på derinde nu. Og her vil selvfølgelig byde jer velkommen, og I vil få udleveret nøgler til der, hvor I skal bo. Og I vil også få udleveret en lille folder, og i den folder kan vi stå omkring dagligdagen på Region Vest. Der kan jeg få at spise i kantinen, der kan jeg lave motionsskolen, der kan jeg lave dagligstuen osv. Og der vil så også stå nogle få linjer omkring, få linjer, der beskriver stedets meget, meget liberale
rygeregler. Vi er jo tilbage i 70'erne, så man må ryge overalt hernede. Og det går man. Men så er faktisk et sted med 80-90% af dem, der skulle være hernede, det er vi nok vores notoriske kæderyger i hele landet. Så vi opdager, at der står askebær på samtlige bord, det er askebær på væggen hernede, så der er blevet røget tæt hernede. Men i folderen der vil også være en oversigtsplan, så man skal vende rundt hernede. Og den oversigtsplan har vi lige blæst lidt op, den har vi heroppe, der vil lige hurtigt løbe igennem med, så kan I se, hvis jeg står og tegner og fortæller lidt her. Ikke til at tegne, jeg fortæller bare den. Vi går ind igennem 300 lange indgangstunnel. Vi vil ind og se de grønne biler, generator. Nu står vi så her. Så skal I forestille, at vi tager den her del, lægger oven på den her, så har vi ring 1 i 2 etager. Vi tager den her, lægger oven på den her, så har vi ring 2 i 2 etager. Ring 1, den kalder vi i daglig tale for arbejdsringen, for det her vi har de fleste arbejdsmæssige funktioner. Hvorimod ring 2, den kalder vi for velfærdsringen, så populært sagt, så vil vi sige, at når vi får fri fra arbejde, så går vi så herover. Her skal vi spise over, her skal vi sove, her skal vi også underholdes lidt herovre i velfærdsringen, modsat arbejdsringen. Nu har vi fået et af vores parametre opfyldt, for vi kan mærke på vores ubåd. Vi har fået noget strøm, men vand er også vigtigt. Det kan vi heller ikke undvære. Så herinde, der har vi et af stedets 2 selvstændige vandboringer. De har ikke kontakt med vand udefra. Vi har også 2 selvstændige vandboringer her, og de skal efter sigende have givet noget rigtig, rigtig godt vand. De går langt ned i kridtbakken ned under her nu. Men ligesom olietanken ind, så er de altså også tømt, nu ikke har noget til at stå i en indkast af blikken, så der kan være lige støde på det andet på et tidspunkt her. Ja, indspørg. Vi har to indlagte stop på vej på turen her i Region Vest, og det ene stop, det kommer vi til her, der får I lige lov til at sidde lidt, mens jeg står og fortæller en lille historie. Så det vi gør nu går vi så op i Ring 1 i underetagen. Godt. Det vi er i nu, det er det, der hedder Udenrigsministeriets situationsrum. Og han skal lige bruge nogle minutter på at fortælle omkring, hvad var det så, der skulle rykke med ned i Region Vest i tilfælde af en kris- eller krisesituation. Og til det brug skal jeg bruge det lille gardin, der har heroppe. Det er en såkaldt indrejsningsplan, der sådan i grove træk beskriver, hvem det var, der så skulle med herned. Nu var det sådan, at man havde ovenpå i fredstid taget den beslutning, at alle de ministerier, vi havde ovenpå i fredstid, de skulle også alle sammen være repræsenteret i Region Vest, i tilfælde, at man skulle flytte ind hernede. Ja, de var ikke alle sammen lige store, men de var heller ikke alle sammen lige vigtige. Men nu har man taget den beslutning der, de skulle være hernede. Nu kan vi starte herover. Og igen, i det her tilfælde her, der vil så sige, der var det jo så dronning Marie, eller tronfølger, som var på det tidspunkt der, skulle rykke herned med en stab med 3-5 personer. Og hvem det skulle være, jamen det blandede man sig overhovedet ikke i. Det bestemte Daisy fuldstændig suverænt, hvem det skulle være.
Den ene af dem skulle nok være prinskemalen Morande, og så skulle være en kabinetssekretær, eller for den sags skyld et par af hendes gravhunde. Det kunne det godt have været, det ville nok ikke blive, men det bestemte dronningen fuldstændig så ikke. Man blandede sig ikke i det. Så har vi to store blokke her, det er god mening, de er store, for det er Udenrigsministeriet, og så er det Forsvarsministeriet. De rykker ind på Region Vest i sted mellem 33 og som her, 36, alt efter hvorfor det indrykningsplan, man nu havde på et givet tidspunkt. De er ret store hernede, så de tager faktisk næsten 20% af alle pladserne, vi har her på Region Vest. Der er jo alt i alt 233 rum hernede. Af mindre ministerier, der kunne man så nævne sådan noget som Statsministeriet. 6 personer. Statsministeren, han var selvfølgelig vigtig, men de andre i hans ministerium, de var egentlig ikke særlig vigtige. Og af bitte små ministerier, kunne man nævne sådan noget som Skatteministeriet, altså Finansministeriet, de var godt nok ikke ret store hernede, og det var selvfølgelig også en god grund til, fordi man har ikke særlig meget brug for hernede, og skal ændre den gamle skattegæld for at give det eksempel også. De var ikke ret vigtige, men nu har man taget beslutningen, at de skulle være repræsenteret, derfor var de selvfølgelig så også med hernede. Det er jo de første 52, så har vi her i underlinjen de sidste 100, og det er det, vi kalder for driftspersonale. Altså alle dem skulle være fra Region Vest, de kunne køre i den daglige drift. Men det hedder med et fint ord pladskommandantskabet, for de var ledet af en pladskommandant, og ham havde man typisk kendt inden fra herren af. Han var som regel major af linjen, men han var sædets vicevært. Han skulle sørge for, at alle dem her i ørerne, at de passede det arbejde, de nu skulle passe hernede. Og det var alt lige fra lægerne til sygeplejerskerne på stedet, det var præsten, som vi også havde hernede, og så var det selvfølgelig også pressen, og det var alle kokkene oppe i køkkenet, alle lotterne, der også var tilknyttet Region Vest, og så selvfølgelig også blandt andet kryptering og kommunikationsdel hernede, de fylder pænt meget hernede, og det giver god mening. Altså alt den stund, husk du på, vi er jo de her 300 meter i en kridtbakke, og 60 meter over jordens overflade, så hvis ikke vi kan kommunikere med omverdenen, så har vi ikke noget at gøre hernede. Så derfor fylder de jo også pænt meget hernede. Forskellen på de her to blokke, det er, dem heroppe, de skulle være hernede, men dem hernede, de havde valgt. De kunne sige ja tak til tilbud, og de kunne sige, det vil jeg ikke ret gerne. Det er nemlig alle sammen det, vi kalder for navngivende personer. De var alle sammen personligt blevet spurgt efter, kunne du have lyst til at rykke med ned i Region Vest? Men det er sådan, at du vil kun få det her tilbud, hvis det var sådan, at du havde et helt specifikt job, du kunne udføre hernede. Ellers ville du ikke få tilbud. Der er ikke nogen, der er hernede, men mener, de har et helt specielt job, de skal kunne udføre hernede. Lidt omkring hemmeligholdelsen. Jeg når ikke dem alle sammen, jeg tager nogle af dem ud. Under selve opførelsen af anlægget her, der vil man så blive mødt uden for anlægget her, af enten af maskinmesteren eller af pladskommandanten. Og de vil så gå hen næsten bogstaveligt talt, tage fat i dig og føre dig hen til, hvor du skulle lave dit arbejde, og så vil de sige, du går bare i gang, og så vil de blive stående ved dig, indtil du siger, så er jeg sådan set færdig. Godt. Tager man fat i ham igen og fører ham ud af anlægget. Altså på den måde, du fik aldrig set mere af en anlæg, end lige præcis der, hvor du skulle udføre dit eget stykke arbejde. Altså efter det viste what you need to know, hvad du har brug for at få at vide, og ikke noget som helst mere. For at understrege det kan jeg sige, at der var en byggeleder på projektet her. Han var byggeleder på det i over 2 år. Ikke engang han vidste, hvad det var, han var med til at bygge. Han var fuldstændig overbevist om, at det her skulle bruges til at huse en hemmelig her. Det fortæller lidt om, hvor god man er værd til at holde det hemmeligt. Alle her på stedet var som sagt også, der nævnte det tidligere, underlagt en tavshedspligt. Du må ikke fortælle det til nogen. Og blev det brudt, den her tavshedspligt brudt, og du betalte ikke velmærket, jamen så koster det selvfølgelig ekstra antal år bag traven. Det var en ting, kan man sige. Det kan man selvfølgelig forholde sig lidt til. Hvad man måske var endnu mere vigtigt, man virkelig skulle tænke igennem med sig selv, inden man sagde ja til det her job, det var følgende. Du ved jo ikke, hvor længe du skal være hernede. Du kan ikke vide, om du nogensinde kommer op herfra igen i levende liv. Hvad med min familie? Der var ikke nogen, der skulle have familiemedlemmer med nede i Region Vest. Så når du fra den ene dag til den anden pludselig var væk fra jordens overflade, hvad så med dem? Det var der ikke lagt planer for. Det måtte de simpelthen bare selv, undskyld udtryk, det måtte de selv finde ud af rode med. Vi ved selvfølgelig også godt, at der er mange, der har fortalt det. Vi ved også godt, at der er nogen, der ikke har. Og et eksempel på det, og det er sandfærdigt eksempel, jeg kommer med nu her, at mange år efter det her, det var overstået, så var det en herre, som havde en høj stilling hernede i anlægget her. Han holdt et middagsselskab. Så til borddagen, han så får, så begynder han så at fortælle her omkring det her rent fantastiske sted, han er op og ned af dørstokken, så på et tidspunkt bare, rolig, jeg ved det godt, fordi jeg var faktisk en af dem, der selv skulle have været dernede. Så bliver hendes mand, der sidder ved siden, så bliver han pludselig meget stille. Så kigger han op på og siger, skulle du også have været med dernede?
Han skulle nemlig selv have været med hernede. Han skulle have elektriker på stedet. Det havde de bare ikke fortalt hinanden i alle de år, der så var gået. De havde virkelig holdt det hemmeligt. De vidste det simpelthen ikke. Og så blev historien lige pludselig en hel del mere spændende på den led der. De vidste det. Nå, vi skal videre den her gang her nu. Altså alt det, I ser fra nu af, det er som sagt, det er det originale. Man selvfølgelig har fat i for at få det katalogiseret, få det nummereret, men så er man stillet pænt på plads igen. Er nogen, der kan genkende den stol, I sidder på for eksempel? Det er ikke nogen stol. Det er jagtstolen, det er syveren. Den står overalt, Jan, det kan både som her med, men også uden armlæn. Vi har masser af dyrt, det er det i dag, det var det ikke dengang, dyrt design inde. Den her telefon herovre, Kirk Delta, den kender I sikkert også godt. Der står rigtig mange steder hernede, undtaget et specielt sted. Den kommer vi til senere. Hvad siger du? Ja, den er rød. Nej, det er den ikke, men du er inde på noget af det rigtige. Ja. Vil du overtage? Nej. Så nu går vi videre den her gang, jeg har lavet med i forhold til mange ting her. Nu er jeg som siger, det her, det kan jeg faktisk godt huske. Og så sagt, I skal bare spørge, hvor længe vi kommer ind her. I bare spørge, jeg siger nok bare, jeg kommer til senere. Fri kvarter til slut. Ja, det gør I kan også godt huske de her grønne skriveunderlag. Jeg tror faktisk, man kan få dem den dag i dag. Jo, men det er da lige før. Det var da ikke større. Der var bare en selv på den ene side. Og I må også gerne gå derind. Nej. Fjernspil. Der er ikke så meget plads. Vi må sådan lige notere lidt, så alle kan få lov til. Det er du på sådan hovedet fra. Jeg har ikke ret mange af dem. Nå, nu er vi i de rum, som jeg roligt kan sige hører til blandt de allerbedst sikrede rum på hele Region Vest. Vi har lige det her signalkontor, og inde bag mig, der har vi krypteringsrummet, hvor alle de krypterer, det vil sige alle de hemmelige beskeder. De kommer ind til Region Vest, så vil de dekryptere, altså oversat, og bliver så bragt ind til sekretæren, der så var herinde. Til daglig, der arbejder vi med meget lille, men til det er meget højt sikkerhedstjekket personale rundt herinde. Og til daglig, der vil den dør her, du står lige frem nu, der vil den altid være lukket og lukket, når der var folk herinde. Og den lukker ikke bare op, bare fordi det er på niveau. Alt højt lukker vi, og vi kan dem op, der er her i døren, og så kan man så stikke ud, så vil vi gå herinde. Og hvis du har det helt efter en god rejse, hvor så du skal ind her, så får du det garanti. Nu er de her beskeder, som så bliver dekrypteret og oversat, så kigger sekretæren på dem, og så er det faktisk dem, der i første omgang afgør, hvad sker der nu med de her beskeder. Hvis det nu bare er en besked, som siger, den er egentlig ikke særlig helt, der er ikke faktisk noget specielt i det, så får den bare stille rutine, og så kan du gå op og se ud på gang der med det, så tager det med op ovenpå her. Og der har vi en regeringslille sekretariat deroppe, og så er det dem, der afgør, altså yderligere skal ske med den besked. Men hvis det nu er en besked, som er, skal vi sige, er sådan en karakter, den tør vi altså ikke at sende ud på gangen, og det er den for hemmelig til. Så får den stemplet secret, eller måske ovenkøbet top secret. Og så sætter man det igennem rørposten, vi har herovre på den her. Det er model, at når vi udstiller her, der kan man prøve at sætte beskeder til hinanden. Rørposten var meget almindelig på store virksomheder før tiden, og man har det faktisk stadig i brug den dag i dag på nogle hospitaler, og med anden grund til at sende for eksempel blodprøver med. Den er utrolig hurtig, og når først endelig er sendt afsted, jamen så har vi mulighed for lige at få fat i det igen. Og det ender så også oppe hos regeringssekretariat ovenpå. Hvis I nu kigger ind på bagvæggen herinde, så kan I se, der hænger 2 stykker værktøj. Der hænger en skævhedstang, og så hænger der en læg, der hammer hen. Og det kan man da sige, det var da noget mærkeligt noget til at hænge på væggen herinde lige frem. Men som jeg sagde tidligere, alt på Region Vest, det har de egen form, og det har de altså også. Fordi nu sker der det, telefonen ringer, nu får de vide hen nu, at slaget det er tabt. Fjenden er et øjeblik på vej med at centralgang, og de kan være hernede, vi er i signalkontoret, hvad øjeblik det skal være, og de vil nok ikke banke pænt og høfligt på døren herinde. Så nu bliver deres opgave her, og det kunne meget vel gå hen og blive deres livs aller sidste opgave, at tage skævhedtanken og gå rundt i det rum her og klippe alle ledninger over hestevalget sammen, så mange de kan nå at klippe over, inden fjenden står her rundt. Og tage hammeren og gå rundt og smadre og destruere alt det maskineri, vi har i rummet her,
inden fjenden står hernede. Selvfølgelig det formål. Fjenden skal jo ikke have foræret mulighed for at kan se, hvad kommer der ind af spændende beskeder til Region Vest, som vi kan benytte os af. Og hvad der måske er endnu mere vigtigt, de skal heller ikke have givet mulighed for at kan sende fake news, altså sende falske beskeder ud til den danske befolkning. Det vil vi ikke have. Så derfor, det er alle viden om, altså det skulle være præciserne her, inden fjenden, de står her. Så de har altså også et formål. Vi skal ned og snakke med den her kommunikation. Derfor starter vi bare. Det er så meget, ikke? Ja. Ja, igen, et af de meget, meget centrale, meget, meget vigtige rum på Region Vest. Vi er i radiorummet, som jeg sagde lidt tidligere, at det giver ingen mening. Jeg er så langt med jordens overflade, hvis ikke vi kan kommunikere med omverdenen. Så derfor er rummet her selvfølgelig vigtigt. Nå, du står derude. Jeg er langt med dig. Ja, godt. Herovre har vi en af de ældste dele. Og hvis det var sådan, hvis han en fyr hernede, der var lidt fiks med noget koldt, så han måske også nok kunne skaffe en vis forbindelse ud for anlægget i dag. Men ellers så får man printplader, og så får man internet, og som det aller sidste inden anlægget det lukker ned, når man faktisk også får lagt fibernet ind i Region Vest, så det har virkelig fulgt med hele vejen op igennem forløbet. Så går der 4 forskellige telefonlinjer ind til Region Vest, og de har hver deres eget nummer. Og de her 4 numre, de går til 4 forskellige områdenumre i Danmark. 08, 06, 07, 08 og 09 området. 08 for eksempel, det var Nordjylland, og 09 for eksempel, det er så Fyn. De går til de her områdenumre. Det vil sige, der var meget, meget svært at finde ud af, hvor i Danmark ligger egentlig Region Vest placeret hen, fordi hele møllen blev løbende udskiftet. Selvfølgelig områderne kunne man ikke lave på, men telefonnummer, de bliver altid løbende udskiftet. Apropos telefoni, nede bagved i rummet her, der har vi et karreguldt skab, og der står faktisk, hedder det, tilhører NATO på forsiden af det. Men nu har jeg oplevet at gå og hente, jeg får lov til at gøre det. Det er vi selvfølgelig glade for. Ringer man igennem de skab, så ringer man også igennem det bedst sikre telefonen på hele Region Vest. Så ringer man nemlig direkte til NATO's hovedkvarter i København, så man kan stille videre til hovedkvarteret nede i Bruxelles. Og derigennem benyttede man sig så ikke af en Kia Delta-telefon. Der brugte man den her telefon, som nogen kalder rød. Der kommer vi tilbage til lidt senere. Radioen er også vigtig. Husk på, vi er i 70'erne. De fleste i 70'erne havde jo radio. Det er ikke sikkert, at alle sammen havde tv, men radio havde dog nok alligevel de fleste. Man havde bare et problem med den der radio. En radio kan rigtig godt lige have en antenne. Og det her tilfælde, hvor vi er, en rigtig høj antenne, 30 meter høj. Har vi placeret den lige ovenpå her, så har vi også sagt, tada, her bor vi, værsgo, kom indenfor. Så det vil man selvfølgelig ikke. Så derfor al radiokommunikation fra Region Vest, den går så, som jeg fortalte tidligere, over 2 kilometer fra over til radiobunker på den anden side, kablet helt over til, så man kunne simpelthen fjernstudie hele hernedefra, og stadig være rimelig sikker på, at der ikke var andre, der opdagede, at der var en antenne her. For den stod rigtig godt gemt derovre, mellem de høje græntræer, der var derovre. Antennen var man selvfølgelig også meget, meget glad for, så får man selvfølgelig også lavet en stor kopi af, og en del af den reserveantenne, der står så en udstilling, så kan I gå ind og se, hvor stor sådan en antenne faktisk kunne være. Alt udstyr, følsomt udstyr på Region Vest, skulle man passe vej på, for hvis der nu kommer en voldsom trykbølge igennem rummet hernede, så vil man risikere, at det ryger op på gulvet og går i stykker. Det vil man selvfølgelig ikke have. Så derfor alt følsomt udstyr, ikke bare herinde, men også andre steder på Region Vest, har man placeret på de her stødabsorberende gummifødder, såkaldte shock absorbers. De kan faktisk klare et tryk på op til 6G. Og så kan vi sige, hvorfor det er 6G? Fordi 6G, det er det, vores menneskelige krop, det kan klare. Ryger vi over det, så falder alt sammen på gulvet, og så bliver der fuldstændig ligegyldigt. I kan her se igen, hvor vigtigt rummet er, for hele vejen rundt har man forstærket det ved, at det står lavet på de her shock absorbers hele vejen rundt her. Pressen havde man som sagt også her på stedet. De var repræsenteret ved Danmarks Radio. Dengang kaldte man det for Statsradiofoni, og så var det Rigsdagsbyrå. De har deres eget lille radiostudie, det går forbi her lige om lidt. Men det rum har også en anden funktion, for der kunne for eksempel vores statsminister og eller vores dronning gå ind og lukke døren, og så tale til den danske befolkning, ligesom orientere os omkring, hvordan er situationen, så de pt. Vi kan alle sammen huske omkring, dengang vi havde corona, alle de her pressemøder, vi sad og fulgte med i også. Men ligesom for trods alt at højne vores moral. Der står også en gammel spolebåndoptager dernede, fordi jeg kan bruge sådan en,
der ligger et gammelt spolebånd. Og det spolebånd, der har faktisk Danmarks Radios underholdningsorkester indspillet en masse underholdsmusik. Og det kunne man så sende ud i de små hjem sådan en søndag eftermiddag. Så kunne herre og fru Nielsen få sig en sving op ud i snuren. Men altså igen, ligesom for at vise, der er stadigvæk nogle ting, der er, som det plejer at være. Så ro på. Men der kunne vi blive med. I rummet her, der har vi nu omkring de første tællebroer, vi havde hernede. Der er et for enhver smag. Jeg ved ikke, hvordan det lyder. Nu kommer vi også herhen fra. Og vi fortsætter egentlig lidt bare til den modsatte side. Ja. Lægevagten, undskyld det, eller lægeklinikken, om vi vil, på Brian Messernes skulle man selvfølgelig også have. Alt det stund, vi har de her 360 mennesker dernede, og nogle af dem kunne nok også godt få brug for at søge læge. Jeg er trist lige så vel, som vi andre kan det. Så derfor har vi selvfølgelig en lægevagt hernede. Herinde regerede der 2 læger plus x antal sygeplejersker, og de kunne enten hente ind fra sygehuset i Aalborg eller sygehuset i Viborg. Og mindst en af de her læger, altså helst den begge to, i hvert fald mindst en af dem, skulle have specialiseret sig og skrevet speciale i det, vi kalder for ABC-medicin. Det vil sige viden omkring den atomare, den biologiske og den kemiske form for krigsførelse, altså den moderne form for krigsførelse. Også mindst en af lægerne, helst af begge to, skulle have skrevet speciale omkring det, vi kalder for katastrofe- og krigspsykiatri. Fordi man var fuldstændig sikker på, at i løbet af ganske kort tid ville man opleve de første tilfælde af folk, der var ved at bryde sammen rent psykisk. Og det er nok ikke særlig svært at forstå. Så jeg stadig kunne også sagt farvel til alt det, du kender. Du ved ikke, om du ser dine kære igen, eller noget som helst. Du ved ikke, om du selv skal overleve det her. Og mange af dem, der kommer ned, har aldrig nogensinde før prøvet det at være nede i en bunker. Det hele er totalt nyt for dem. Så derfor er man sikker på, at det her, det vil blive en nødvendighed. Man har faktisk skrevet det et sted, hvor jeg har læst det, at hvis det er sådan, at du støder på en person hernede i Region Vest, som er ved at få det, vi kalder for bunkerkulder, at være hernede. Men det, du kunne gøre med det samme, var at slå vedkommende ned. Fordi det, man for enhver pris vil undgå hernede, det var panik. Hvis panikken spreder sig sådan et sted, som man kan prøve at forestille det, så ville det gå virkelig galt. Han skulle simpelthen uskadeliggøres, eller hun skulle uskadeliggøres, og der har man rum derinde til det rette, hvor det så vil bragt hen i, og så vil man typisk nok ringe efter en af stedets læger. Han gik dem altid rundt med en kanyle i lommen, og så vil man så, ligesom for de her folk, lidt ned igen der. Panik, det vil man bare ikke have hernede. I loftet her kan I se, der har vi en lampe, og det er faktisk en lille operationslampe. Man havde fra begyndelsen forestillet sig, at man skulle foretage ganske vist mindre, men alligevel operation i det lille rum, vi står her nu. Men for et sikkerheds skyld, så valgte man alligevel under indretningen her lige at indhente noget ekspertviden, så man havde noget læge med hernede, og da jeg lige så det her og hørte omkring tankerne bag, så sagde man sammen, det der, det kommer bare ikke til at ske. Det kan ikke lade sig gøre. Vi kan ikke stå her og foretage operation i rum her nu. Og da så de ser de her kroge i loftet, så kunne de godt regne ud, hvad de var til, og der var de næsten bare ud af døren af det samme. Hvad tror de her kroge til? Jeg har fået en del gode forslag. Jeg har sagt for dyren også før en dårlig nu. Er det til at hænge de døre op i? Altså, det er lige dramatisk op, men de har en funktion. Vi skal forestille. Nogen har bud? Et klæde til at afskære? Nej, det er faktisk ikke hængende. Det er et operationsleje op i, og
så kan man stå her og stå og operere på folk her. Men det afviste, det kommer ikke til at ske. Så skulle man få brug for at operere på folk, så skulle man se, om man kunne få ud herfra ind til sygehus i Aalborg, Hobro eller Ligeberg. Der var masser af sådan noget i den gang. Men her der var ikke så godt. Men her på stedet kunne det også godt ske det, at der var måske nogen, der ville så dårligt, vi var nødt til at lige skal have nogen, der ligger lidt. Så vi har selvfølgelig også en sygestue her, altså et lille hospital. Og det er nok et af meget få hospitaler her i Danmark, som har sygeseng i 2 etager. Nu går jeg ud stedet på gang her, så kan I lige begynde at kigge på noget, så kan I bare komme tilbage igen. Bare på dagen. Og der har selvfølgelig også askebæren. Ja, det er klart. Ja, det. Og de er røde seng. Det skal man ikke gå ned på. Nogle farver er moderne. Så vi går bare tilbage igen, hvor I har set det. Det er sgu da hyggeligt. Bare en fed lampe. Nå, der er altid. Og der kan blive imellem til der. De var ikke så brede dengang. Ja, så skulle det høre. Nu skal jeg gå igen. Hvis der er nogen, der har lyst til at se det, så har jeg svært kun 2 stole. Det er på en hver ene lokale, der skal inden benytte af. Nu er vi kommet ind i det, der hedder Forsvarskommandoens situationsrum. Og nu står Ole jo så nok, så kan jeg ikke udenfor og fortælle, at det her det er et civilt land. Det er ikke nogen af det militære at gøre. Det passer så ikke helt alligevel, fordi længere ned i gangen, der spiller jo lidt, der bor vores regering lidt, og der har vi så alligevel foretaget en fornuftig beslutning. Det siger, det kunne nu godt være, det var smart, at vi alligevel have et forbindelsesled til det militære her på stedet, så vi ikke skal ud og lede efter dem. Det kan vi nok ikke. Så derfor har man selvfølgelig alligevel et vist forbindelsesled, og det er Forsvarskommando til det militære. Her skal jeg lige bruge det kort til, ganske kort fortælle omkring, hvordan man så forudså, at det givet angreb på Danmark, det så kunne finde sted. Kig herover, jamen så er det jo ikke så vigtigt at have hele England med. Det er vores gode venner. Og hernede, Sydeuropa, den kan vi også godt lide at lege med. Men kigger vi herover, så er det jo en helt anden snak. Rusland. Det var den vej, vi kiggede. Det var den fjende, vi orienterer os imod. Lige så vel som det er i dag, kan vi bruge i Man var ret sikker på, at hvis det kom til russisk angreb, så ville det være 2 sider. Det ville være fra luften af, og det ville også være fra vandsiden af. Men der havde russerne til gengæld så et problem med Danmarks placering. Danmark er det, vi kalder for en frontlinjestat, fordi hernede, der har vi så de lande der, som vi ikke er så begejstrede for. Det er de lande, der hører til Warszawapagten. Men hvis nu russerne gerne vil, og det vil de vældig gerne, have der store russiske flåde i spil, jamen så havde de ikke rigtig andre muligheder, end at få dem igennem de danske stræder. Og så hvis videre den var ud, og det var her. Og derfor er man godt klar over, at hvis det her det skete, så ville Danmark blive en del af den krig fra dag 1 af. Fordi det handlede om fra russisk side at få adgang til de her stræder så hurtigt som overhovedet muligt. Og derfor var man også sikker på, at det ville blive over Københavnsområdet og Sverige i hele taget, at man vil se at det allerførste brug af små taktiske atomvåben blive smidt derovre, fordi det skulle bare gå hurtigt det her. Og det er jo selvfølgelig også en af grunden til, at man valgte at placere Rækland Vest heroppe nu, fordi hvis der nu er en atomvåben herovre nu, så ligger vi alligevel i rimelig god afstand fra, at sådan en atomvåben den har med sig af grimme ting og sager. Og så er der også det ved, at hernede, jamen igen nu snakker jeg Warszawapagtlandene, Polen her, det var især de polske landstyrker, som vi holdt øje med, fordi de kan så op igennem her, op igennem Jylland, op til Rækland Vest ligger. Og der regner med, at det vil tage cirka 7 dage og nå op dertil. Så kan vi selvfølgelig bare håbe på, at vores gode venner i
NATO, vores allierede, ville komme og hjælpe os, inden de kom op til os. Men der var flere gode fordele ved, at Vest ligger her. Her i Rold skovområdet har vi nemlig nogle af de allerstørste koncentrationer af kridt og kalk i hele Danmark. Det ligger her i Rold skovområdet her. Og hvorfor det var så godt til bygningsværksomhed i Vest, det kommer til senere. Men der var også den fordel ved, at hvis nu vi får brug for pludselig og skal have vores vigtige personer evakueret væk fra Region Vest, det kunne være vores regent, og det kunne også være vores regent, jamen så har vi jo forholdsvis kort afstand ind til Aalborg, hvor vi jo både har jernbaneskinner, vi har en havn og vi har en lufthavn, og så kan vi hurtigt få vores vigtige personer væk herfra. Men så var der lige det ved det, at hurtigt, hvad er så det? Hernede bagved, og det jeg fortæller nu, det er I nok så gode lige at holde for jer selv, det skal I ikke sige til nogen. Hernede bagved, der har vi et grønt område på størrelse med vel en halv fodboldbane. Rold skov, der er jo masser af træer her, men hvorfor har man så lige det lille grønne område dernede? Hvis vi nu var en meget mistænksom person, så ville vi nok gå ind på at undersøge, hvorfor har man det? Det er simpelthen en helikopterlandingsplads. Så hvis man skulle have vores regering eller vores dronning hurtigt herover med helikopter, det er her, og så ind på Region Vest. Igen skal det hurtigt væk herfra med helikopter, og så ind til Aalborg. Så derfor placeringen af Region Vest er meget nøje udvalgt. Vi skal længere ned i gang nu her. Vi skal have en besøg af regeringen lige om lidt. Jeg er ikke sikker på, at det er hjemme, for vi skal Jeg kan lige fortælle jer, at vi prøvede på den der med helikopterlandspladsen. Der var man også godt klar over, at sådan et stykke, der var meget åbent derinde, det kan vi jo ikke have. Så det man faktisk gjorde for at hemmeligholde det var, at ham løseren, der ejede stykket dernede nu, han betalte mig så en pæn sum penge for, at han skulle have sit kvæg og græs dernede, så det virkelig vinternes til. Og på de væge, vi går igennem her forbi her nu, der vil I se et produkt. Jamen, der var mange, der elskede det, men der var nok endnu flere, der elskede og havde det. Det var noget, vi elskede. Nu fortalte jeg tidligere, at jeg har de her telefoner med det her. Det er også rigtigt nok. Nu skal så bare lige stikke ind igennem døren her, under Secure Voice-skiltet. Så er det nemlig, se en telefon, der ser lidt anderledes ud. Det er faktisk 2 ringe om hinanden. Ja, det var løver, ikke? Men det så man også lidt, at det var løver. Hvis du så, hvor det er stødt. Det er sgu ikke rundt. Vi fik set telefonen, og ja, der er nogen, der har indskuddet. Det er jo nemlig NATO-telefonen, den går igennem de kartebudskab, den NATO-skab, Sikkerhedsår, og vores regering, som bor herinde, skulle få brug for at snakke fortroligt. Men ja, så går de ind i det der Secure Voice-rum, det er lyt til et rum, og så kan de ringe til NATO via den telefon der. Men telefonen har faktisk også et andet og mere dystert klingende navn. Det kan faktisk også få dommedagstelefon. Dommedags. Fordi i højre side ud, der sidder der fire røde knapper, og hvis den øverste her røde knap skulle begynde at blinke lys rød, så er vi godt nok på den. For så vil højst sandsynligt være Amerikas præsident, der ringer til Region Vest og fortæller, at i det øjeblik, der er x antal atommissiler på vej ind over Danmark. Så det er altså dommedagstelefon, der står der. Det er også om bag skærmen her, at der ender vores rådpost over, fordi de beskeder, som siger, at den skulle ikke gå ud på gangen nu. Det var de for hemmelige til. Så tager de med ind til regeringen, og de kigger så på dem, så siger de, ja, godt så, den skal ikke ud på gangen nu. Så er det heller ikke mere hemmeligt. Så vi vælger lige i første omgang bare at lægge det her i et huslag, så kan de enkelte ministerier, eller embedsværk, selv kunne hænge deres beskeder der. Men hvis det er en besked, som er sådan en skarp, vi siger, ikke ud på gangen, altså den skal slet ikke deri, den skal bare væk efter, at vi har læst den. Så får de besked for at tage den over til makuleringsmaskinen over. Og det er egentlig ikke helt almindelig en slags. Den ikke bare makulerer på langs, den makulerer faktisk også på tværs. Så hvis du har 2 timer, du ikke ved, hvad du skal bruge til, så kan du begynde at samle det puslespil, der er i selve over. Nu kommer så det med det grønne skur, jeg lige bad om at bemærke på mig overad.
Fordi hvis luften udenfor, den nu er frisk nok til, at vi kan sætte en mand ud i den, han kommer så herop, tager sengen på nakken og går ned til det der grønne skur, for der står der inde i en pæn stor brændeovn. Og tyrer han hele sækken derinde og får den af, og så er vi i hvert fald sikre på, så er beskeden væk for tid og evighed. Vi skal ind i næste rum, og det er så det andet stop på 2, hvor det er en stol til jer alle sammen. Det er en sjov historie, som slet ikke har nogen med det her at gøre. Det er bare en sjov historie. Nu har vi alle sammen nok ikke kunnet undgå at bemærke, at vi er pænt plade af dræbersnegle i den her sommer her nu. Så jeg stod så heroppe med hånden her med rundt. Jeg står og fortæller, at jeg synes, at jeg har enormt vigtige ting at fortælle. Men så er jeg godt set, at her hvor I sidder, der var der pludselig bare gæster, lige begyndte sådan at sidde og småsnakke lidt sammen. Så peger I under bordet. Jeg tænkte, hvad foregår det her? Så de sagde lige, hvad har I for øje på dem? Så lå der simpelthen en dræbersnegle der under bordet. Så der håber en, der har haft den på. Den er ikke kravlet helt herinde af sig selv i hvert fald. Så der lå sådan en dræbersnegle der. Nå, det var bare sidste vej. Nu er vi kommet ind i det, vi kalder for hjertet af Region Vest. Vi er nemlig i regeringens konferencerum. Og når jeg sagt, så skal jeg også samtidig sige, at det har så aldrig, ligesom vi aldrig været en regering samlet i Region Vest. Det man har lavet hernede, det er, at man har kørt øvelser hernede hver andet år. Det er sådan nogle NATO-øvelser, men også de store danske totalforsvarsøvelser har man så kørt hernede. De her øvelser her, jamen så kunne man være et sted mellem 150 til 260 mennesker hernede i op til 14 dage, som de her øvelser de typisk tog. Og når så ikke der var regeringen med hernede, jamen hvad var det så, der var i nogle øvelser? Jo, så var det typisk en ministers departementschef eller andre fra embedsværket, der deltog i de her øvelser her. For det man så sad og lavede hernede, man sad faktisk og legede en masse små krigsspil. Man opstillede nogle små krigsscenarier. Hvad nu, og hvis, og hvordan. Nu fortalte jeg før det her med, at nu har russerne taget Sjælland. Hvad vil vi så stille op for den side af, for at forhindre dem i at indtage resten af Danmark? Det satte man også til et små krigsspil omkring, og det kunne virkelig være en kontroversiel løsning, man fandt frem til. Et af dem kunne for eksempel være, at NATO kommer og prikker også på skulderen og siger, jamen hvis I vil have, at vi skal hjælpe jer med at forhindre russerne i at indtage mere af Danmark, hvad siger I så til, hvis vi lige smider en BT-fix atombombe hen over Fyn for eksempel? Så det vil vi jo normalt aldrig nogensinde gå med til af den type våben på dansk jord. Men hvis ikke der var andre løsningsforslag i det øjeblik her, som vi har snakket med det her, så kunne vi måske sige, okay, er der ikke andet, vi kan diske op med, så må det være det løsningsforslag, vi vælger at gå med. Og det er jo selvfølgelig også årsagen til, at man ikke kunne have en regering med hernede. Vi kunne ikke have en regering eller en minister med hernede, som havde deltaget i øvelser hernede, og så på den baggrund var blevet forudtaget, altså var blevet farvet på baggrund af en øvelse, han havde deltaget i. Fordi hvis den virkelige situation så skulle opstå, jamen, så kan han sige, jeg var ikke sådan, vi gjorde. Det går man ikke med til. Det skal være en beslutning, som man tager på den situation, man oplever i øjeblikket her. Vi starter, og hvis der kommer rent, vi starter helt fra frisk af. Ikke noget med hvis. Derfor var der aldrig minister med hernede. Derfor kunne man godt sidde alene med kring hernede til øvelser, men der var bare aldrig fået til brug til noget bagefter. I vil også kunne se det her, mikrofonen lige for loftet her. Og det er fordi i rummet herinde, siden mig, og igen rummet bag det, der kunne f.eks. sidde en del af forsvarskommandoen ind og sidde en færd til, hvad det var, man sad og diskuterede henne. Så hvis man nu lige var kommet ind på bare grund på tynd vis herinde, man havde brug for noget ekspertviden fra det militære del, så kunne man kalde forsvarskommandoen ind, og de så tysk kunne til at sidde på de stol, som I sidder på der, og så kunne de deltage i debatten herinde nu. Ligesom der med pressen, dem kunne man så også kalde ind, hvis der er brug for deres hjælp til et eller andet herinde. Det er jo den forskning ind, øvelser helt andet. Under øvelser her nu, der vil du i hvert fald lagt de fleste af dem, vil du få at vide, at du skal blive i anlægget. Du får ikke lov til at gå udenfor. Og det er selvfølgelig også blevet man var nødt til at tjekke op på, om anlægget nu kan leve op til de forventninger, som man havde til anlægget her. Så derfor skulle man blive inde i anlægget her. Altså øvelser og ikke andet har været brugt herinde. Nu skal vi forlade Christiansborg. Og nu vil I godt sådan lige ret jeg lidt andet her, for nu skal vi lige slå os omkring Amalienborg. Hvornår stoppede man med at øve sig? Det sidste, det nærmeste jeg kom på at få brugt på det hvide, det var, at det har været omkring 98. Man har de sidste øvelser nede der. Så er det slut. Men det er da lige også et stykke op til. Ja.
ser jeg gerne til, at der er allerede nogen, der har forberedt sig lidt. Jeg vil gerne anmode jer, at I så vidt muligt beholder hænderne i loven. Fordi i sidste uge, der forsvandt kronevinderne herinde fra så. Hvad var det, du var inde for? Ja. Der er stand til, kan du se. Jo, det er det. Eller Jausen er faktisk. Der er ikke så meget plads, så her skal vi også lige cirkulere lidt. Men ja, nu er vi så i de royale, de kongelige, dronningelige gemakker. Og det er også de eneste rum på AMS, som er udstyret med gulvtæpper. Og Margrethe har også herude i forgemakket, har hun lidt bedre stole, end vi ser andre steder. Men selve sengetype, vi ser herinde, det er altså præcis den samme, som der står alle andre steder på Reykjavik Vest. Her er vi dog ikke ude i køjesengsudgaven. Der sker så det i 83. Der får rummet her en opdatering, og i den forbindelse der får Margrethe så sit eget badeværelse og sit eget toilet på en modsat side dernede. For ikke til dag, der var det faktisk meningen, at dronningen skulle have benyttet det samme baderum, som ligger på den anden side af hendes badeværelse, taget på det store baderum i bag. Hun skulle have benyttet det samme. For igen, vi er her alle sammen for at udføre specifikt stykke arbejde. Her går vi ikke forskel på højt og lavt. Men man har lige været tænkt, det kan godt være, at det lige er stramt skolen lige med det her tilfælde her. Så får så sit eget badeværelse, og på den anden side i toilet, kan jeg sige, lige ved siden af toilettet, der får man så selvfølgelig komme til at blive nødvendigste lille askebækker. Den vejer nemlig en storrøde, det er jo ikke mere. Men Margrethe har faktisk selv, det er ikke gerne endnu, Margrethe har faktisk selv hernede, og hun har Så forsvandt nogle flere kroner ud i det. nej, nu igen. Nå. Margrethe har godkendt farven på væggen. Den kunne hun godt lide, den her, og Margrethe bad så også om, og hun kunne få lov til at få nogle kunstværker af Hofmeister. Margrethe var meget glad for en dansk kunstner, der hedder Hofmeister. Og på væggen, og det ønske synes jeg, det var da et ydmygt ønske, så det ville man godt gå med til, derfor hænger der altså ægte værker af Hofmeister inde på væggen. Men hvorfor var Margrethe så det hele taget med hernede? Som jeg fortalte tidligere, du er kun med at ringe næste, hvis du har et helt specifikt job, du skal udføre. Så lad os komme Margrethe så ind hernede for. Vi har det i Danmark, der hedder et konstitutionelt monarki, og det vil sige, at vores regering har ikke kun formelt magt. Men alligevel er det sådan, at når vores regering har udarbejdet en ny lov, den her nye lov bliver først endelig gældende at træde i funktion, og et lands regering har underskrevet. Så kan loven træde i funktion. Derfor skulle man have været med hernede. Kongehuset her også undervejs af det her deres egne forskellige evakueringsplaner, og på et tidspunkt der var det planen, at nu er altså kongefred, den gang var kronprins Frederik, han skulle så rejse til USA og blive derovre, så den krigen brændte løs herhjemme. Og den næste i linje til tronen, det vil sige hans lillebror Joachim, han skulle have rejst til Schweiz og så blive dernede. Så håber man selvfølgelig på, at engang, nej, det har det overstået, hvis nu ikke vores dronning skulle have overlevet krigen, ja, så har man trods alt forhåbentlig en del af kongefamilien bevaret, så kunne føre hele butikken videre. Og en badegang, det her, det er hun taget fra til den ene side, der har vi ydersiden af selve ringen, af betonsiden. Og til den anden side, der har vi ydersiden af kridtbakken. Og der har vi et, hvor vi ikke har andet end luft. Nu kommer så det helt specielle måde, som ringen de er konstrueret på. Modsat andre bunker, igen der vi går ned, vi har noget firkant, noget der er støbt, det gør man ikke her. Ringene her, de står lidt det, vi kalder for løst funderet
de står på et kæmpe stort tykt lag af lega og af kork. Det vil sige, at på et tidspunkt, der rører de direkte i undergrunden, heller ikke i siden, heller ikke op på top. I skal faktisk forestille jer den her som en boble, der står ind i et kæmpe stort lag. Så det vil jeg faktisk sige, hvis du nu gik ind derovre, og jeg går ind herovre, så på et tidspunkt, så vil jeg sige, goddag, når der var der, så kan jeg faktisk møde hinanden, jeg går hele vejen rundt her nu. Og i og med, at de står løst på det, der er også den fordel ved det, at her i Kridtbakken, der har vi en hel del vandførte lag. Og de her vandførte lag var man jo ikke særlig interesseret i, at de skulle komme ind og lægge sig direkte over beton, fordi efterhånden så vil fugten komme ind i anlægget her. Så derfor, i og med, at det står løst funderet, det er også med til, at anlægget er så relativt tørt, som det er, fordi man har forstået at holde fugt væk fra selve betonsiden her. Så også den fordel ved det, at ringene her, jamen, de kan faktisk bevæge sig. De kan flytte sig en centimeter til hver side, og de kan holde 2 centimeter i vejret. Og det er jo rigtig godt, fordi hvis nu bomben er faldet, så er der kommet en voldsom trykbølge igennem Kridtbakken her nu. Og sådan en trykbølge, der har man lavet sådan en simpel formel, der siger, at sådan en trykbølge, den bevæger sig med en given hastighed igennem et givet materiale, det er Kridtbakken her, indtil den støder på et ukendt materiale. Så vil trykbølgen blive bremset voldsomt op. Og det ukendte materiale her tilfælde, det er den luftbrænde, vi har står her. Når trykbølgen møder den, så vil den blive bremset voldsomt op. Det kan godt være, at der går ikke lige at på flit til ringen, men det de konstruerer til, de er bare sådan står væsen lidt på stedet og forhåbentlig styrter sig. Det er, så vidt vi ved, den eneste sted i verden, vi ser den konstruktion, som det her. Som har også været lagt fra en. Det er også, ja. Ja, de små sten. Lige præcis. Ja. Og vi fortsætter. Her, det viser sig, at det faktisk var billigere at bygge rundt, det var at bygge firkant. Det kan godt lide, at det Så det var længere. Jeg tror, det er fedt. Nu kan du også se, det er også godt. Det kan du også se, det er også ja. Nu skal vi igennem nogle rum, hvor vi har nogle, jeg skal sige, det blomske hernede. De bliver mindre og mindre hen ad vejen. Vi har godt afmærket. Altså, de kommer selv, så vi kommer til at slutte over. Ja, og så eftervælger det er altså det tunge ting. Jeg skal nok holde for dig, hvis du går indkørt. Tak. Pas på, der er trin der. Ja. Og her, så det er det eneste sted på turen, hvor jeg ikke bruger min egen bog. Så hvis der er nogen, der har lyst til at opleve en fantastisk følelse af at stå på sådan en pligt, er det ikke dejligt? Ja, det er sgu da sådan. Nå, kunne I mærke, at der var ligesom en mere gang i luften, da vi kommer ind her? Det er så fordi, at nu står vi inde i det store, meget, meget komplicerede ventilationsrum, som forsynes samtlige 233 rummer i vest med frisk luft. Og luften, den får vi ind 60 minutter her. Der har vi 2 store ensugningstårne. Men det der med luft, det er jo meget vigtigt for, at vi kan være på vores ubåd. Det er også en af vores parametre her. Så jeg har selvfølgelig også en backup på derovre, men det er kun igennem det ene, vi den dag i dag får luft ind, og det næste, det andet er som sagt et backup indsugningstårn. Skulle nu være færdig en bombe udenfor, som indeholder nogle giftgasser, det var man egentlig ikke så bekymret for. Det kunne man nok klare ned. Så kører man bare gennem anden del af anlægget og går igennem de her store tønder. Der har du nogle store filtre i, som er i stand til at filtrere giftgasserne fra. Så det var forholdsvis sikkert. Det kunne man godt klare. Men værre ser det nu ud, hvis det er en atombombe, der er faldet udenfor. Den luft, der kan være højradioaktiv, den kan vi selvfølgelig ikke bare lukke ud i anlægget her. Og det vil ikke hjælpe stort, at den kører igennem de her tønder her. Vi har 3 her, og en der er jeg, så har vi også en 3 stykker herude. Så det går ikke. Det man så gør, så tager man 2 teknikere ud, og de bliver først sendt til hurtigt lægetjek, og kommer herned og får alt muligt forskelligt beskyttelsesudstyr på, beskyttelsesdragter. Og så ved sidste af den slags, der hænger herude 2 gule blyforklæder, så får de sådan et på os. Så nu bliver de pænt tunge nu her.
Så vil du ofte have en masse sorte sække, de indeholder atomfiltre. Dem tager de nu ned. Så går de ud af gangen der. Så højre op ad en trappe, ned ad en trappe, ind i et andet rum. Der ligger lidt afsnit. Derinde, der står der 8 cylinder ind. 8 cylinder af den her højde og en omkreds cirka sådan her. Det indeholder de gamle atomfiltre. Nu skal de bruge tid på at brøndre alle de her låg af, tage de gamle atomfiltre ud, gå igen ind i et andet rum, og lægge dem der, deponere dem, tage de nye atomfiltre frem, i med dem, og så brøndre lågene på igen. Tilbage hertil. Og den tur har de 15 minutter til. Og der ved man godt, på den tur der vil de have været udsat for radioaktiv stråling. Ikke en dødelig dosis, men de vil i hvert fald blive syge og dårlige af det. Så dem skal vi så sige, dem tager de ud af spillet. Vi tager fat på de to næste. Samme procedure. Lægetjek, beskyttelsesudstyr, atomfiltre, udforklæde og så sted med jer. Det bliver man ved med. Vi håber om, at graden af radioaktivitet udenfor i luften, at den bliver drømme vil falde. Det gør det så bare ikke i det her tilfælde her nu. Så er det klart, du kan ikke bare blive ved med at tage folk ud hernede fra, fordi så ender du op med en masse syge og dårlige folk. Og når jeg selv set på lige vores hospital, det går så ikke. Det man så gør, og man bruger faktisk udtrykket på engelsk, altså submerged submarine. Nu dykker vores ubåd. Vi lukker af for luftindtagen. Nu skal vi klare os med det luft, vi har hernede. Vi får ikke noget ind udefra. Så vil man få besked på hernede, at man skal forholde sig mest muligt i ro. Man vil lukke motionsrummet, og så får man nok den værste kollektive besked, man overhovedet kan komme med hernede. Stop smoking. Total rygstop. Du må ikke ryge længere. Prøv at forestille så mange ryge hernede, hvor de står i deres livs mest pressede situation. Nu tager de også tobakken fra mig. Men ikke med nogen sparsom ressource, væk med tobakken. Der er en ting mere. Vi mennesker udånder også CO2. Og CO2, det har vi alt for godt af alt for store mængder alt for lang tid. Så bliver det godt nok også sygt og dårligt af det. Men det kunne man selvfølgelig også klare af. Nu kommer så det her store kar. Det lukker man af. Ude bagved, hvor vi bliver lidt, så har vi en masse tønder. Derinde indeholder noget, der hedder åndedrætskalk. Det er sådan et perlehus lignende stof. Det tager man så, eller hernede, og blander det med vand. Og det er så i stand til at binde CO2-indholdet, så man igen kan lukke luften ud af det her. Man kan måle sig frem til på det udstyr om bag ved jer, hvor højt CO2-indhold man har i luften. Men når det når et tåleligt niveau, så kan man godt få lukket ud igen. Men det er ikke sikkert nok, så igen herude bagved, der kommer også biler lidt, der har vi en stor ildgrav med 138 sådan pænt høje ildflasker, så man så yderligere kan bevæge luften med, inden man sender det ud. Nu kommer så det her i 10 dage. Da man under en test, kører en test på andet her, der bliver man godt nok pænt overrasket, at man så opdager, der var ikke til 10 dage. Når alt luften er i det rum, var ikke der mere tilbage, så var der lige nok til 6,5 døgn, så var der ikke mere tilbage. Og så skal vi altså ud herfra af. Det man så vil gøre, typisk, det er at sige, nu skal vi jo enten finde ud af, skal vi til den primære udgang, eller skal vi til den sekundære, den præmie, som jeg skal fortælle om lige om lidt. Nu leger vi lige adgang til den primære, der kan vi ikke komme ud, kridtbakken er stykket sammen. Så vi skal altså benytte den sekundære. De to indsugelstårne op nu, dem der kan selv, de går hen og stiller sig under det ene indsugelstårn, for der har vi nemlig mejslet ind i væk, så når brandkæren, der sidder og skud for hinanden, så bare sko 60 meter lodret op og så i skoven den vej der. Der kan stå sårede folk herinde. Der kan også være folk, der rent fysisk ikke kan klare. Jeg har set den opgang der, den er godt nok stejl, kan jeg fortælle. Klar at kravle 60 meter op. Det man så gør, dem der op nu, de går hen til den anden indsugelstårn, der smider vi reglene. Så hjemmetidig så er der sådan nogle gæve folk herinde, der har slæbt ikke bæs herovre. Raketten har slæbt den ud under det andet indsugelstårn. Så bliver reglen på den fast i øjet der. Og nu kan vi så lige lege, at du ikke kan klare de 60 meter op. Det skal ikke kunne sige, at du kunne. Nu leger vi, det kan du ikke. Så du bliver sat fast derinde, spændt fast med ladestanden for de arme, ben og videre, så du kan ikke røre dig. Og som det sidste, der lukker man så de lille kante. Reglen på det fast. Op for oven, der står der et træspil. Resten af hvad står op den der i dag. Så den her oppe, de begynder nu langsomt at trække dig de 60 meter op til jordens overflade. Igennem det smalle, der kunne lige nøjagtigt glide op igennem det rør der, 60 meter op. Dem, der har prøvet det, under øvelsen siger, at det har været deres livs absolut mest forfærdelige oplevelse at prøve det. Du står i et bælragende mørke, og det ramler, og det skræmmer, og du har jo ikke nogen fornemmelse af, hvor langt der er egentlig oppe her, 5-10 meter op, og nogle gange, der kunne raketten altså også finde på at sætte sig fast, så de må virkelig hive og stå ind for at få den frit op fra jer. Men modsat, hvis det nu er sidste billet, der har ud herfra, så kan du godt være så at sige, okay, jeg giver den et skud, for der var ikke andre. Vi skal gøre det. Hvad er forsyningen? Sin oplevelse. Hvad er godt, og hvad er forsyningen? Ja.
Katrine Ernstfeld. Ja. Der er skud. Der er det. Det er farlige væbringer. Jeg har været Trine også. Det er lidt op og ned. Svandhåndskøjer, det er stort Lige omkring de forskellige soverum, vi har på AMS. Vi har med 2 arbejdspladser, det var typisk til minister, så hans departementschef, de skulle gå arbejde døgnet rundt. Og så har vi 4 sengs, vi har, som vi står foran her, har vi 6 sengs, og så har der altså også enkelte 9 sengs soverum. Som jeg sagde til tidligere, så er vi jo kun med på en invest, hvis du har et helt specifikt job, du skal udføre hernede. Og så vil du få besked på, at du skal møde i tøj, der svarer til din jobfunktion. Og derudover så må du medbringe et sæt en pyjamas og et sæt rent undertøj, plus ganske få personlige toiletartikler. That's it. Din arbejdsdag på AMS, der var jo delt op i 3 skift. Du har 8 timer til arbejde i, du har 8 timer til at hvile i, og så har du 8 timer til at sove i. Så nu skal jeg lige fortælle jer en rigtig, rigtig hyggelig historie omkring den varme sex-princip. Du er træt nu, nu skal du ind og sove, du tager den længste køje, du sover dine 8 timer afsted med dig, så kommer du ind, du tager den samme køje, sover dine 8 timer afsted med dig, så kommer du ind og gæt, ja, du tager den samme køje og sover dine 8 timer. Altså på den måde, man kommer altid til en dejlig lun seng. Ja, er det hyggeligt? Ja. Det vil sige, at i løbet af et døgn kunne der faktisk være 18 personer igennem sådan et rum, så det vi står foran her. Og som bonus kan jeg så fortælle jer, der var 1 vaskemaskine på stedet her. Så hvis ikke man allerede var begyndt at ryge, så var her måske en oplagt rundt til, men luften har nok været lidt tæt hernede. Men altså, det varmesexprincip, det er det samme, man kører på ubåd også. Er der nogen af jer, det er nok nogen, der kan huske, jeg tror det er tilbage i 91, og det var en forfærdelig historie, skyder med rav, men egentlig også en lidt meget tragisk. Firmaet, der hed Nordisk Fjer, den med at tage livet af sig selv. Det var en forfærdelig historie med bedrageri. Men skal man prale med noget i den forbindelse, det ved jeg ikke, om vi skal. Men så kan vi i hvert fald sige, at den allerstørste samling af puder og dyner fra Nordisk Fjer, den ligger her på Rækker Vest. Det har jeg godt Okay. Nu må vi bare forbi på stedet, vi tog det. Der er ikke så meget at sige med. Masser af køkkenudstyr. Og til køl og bund. Det er jo været både Katrine. Ja, vi fortsætter vores tur ind i ring 2, men nu skal vi se en tur op i overetagen af ring 2, og nu skal vi se, hvor der er pænt anderledes. Okay. Svælger lidt ud og svælger. Jeg kan ikke rigtig se. Vi er ikke på det. Jeg er ikke rigtig til nogen mening. Det er samtidig, når de siger det her, det siger folk, at gerne på den højde op til video, og det gør det ikke også. Det er, og vi har ment, at det skal være det. Det er det næststørste rum for AGMS, det er så opholdsstuen, som var for alle, altså også vores regent, kunne man herop, om man lige skulle slappe her og hygge sig. Her kunne man så få tage sig et brætspil og kort, men man kunne selvfølgelig også lige på bagsiden, der står et fjernsyn nede, og det kunne tage 2 kanaler, det kunne tage Danmarks Radio TV, og så ville det tage CNN, det var det. Men nede står der så en gammel VHS
videobåndafspiller, og så kan man så have de her kassetter, vi har her på Smæk i. Her står blandt andet en rigtig, rigtig god Olsenbanden-film. Ja, så kan man sidde og hygge sig med at se Olsenbanden hernede. Men vi har også et lille bibliotek her nu, og det kalder vi for et rullende bibliotek. For det var sådan, at når nu man holdt øvelser hernede, de her 14 dage, som de nu varede, så har man gerne noget hernede at læse i. Så har man lavet sådan en gentleman-aftale, at når man så tog herfra igen efter de her 14 dage, så lod man noget af det stå til det næste hold, der kom herned, og så skulle holde øvelser. Så var der altid noget nyt til dem at læse i. Der var bare en bog, han brugte en til, så den måtte man ikke fjerne, man gerne læse den, man skulle bare læse på plads igen. Den ligger her, den hedder From Russia with Love. Ian Flemings meget berømte version, hvis ikke har læst, gør jeg en tjeneste. Den er brandaktuel også den dag i dag. Nå, møbler, lige for at gøre den færdig med de dyre designmøbler, herinde har vi S'et af dem alle sammen. Vi har en Dyreværner Panton, Roskilde lænestol. Og nu er jeg så forsket lidt i for at finde ud af, hvad koster sådan noget egentlig. Og det lykkedes også at finde ud af, at i 1963, hele sættet, som I ser det, altså hele sættet her, i 63, der koster det 7.800 kroner. Og der skal du være virkelig heldig, hvis du kan få bare én stol til den pris i dag. Men altså, man var jo ikke viden om den gang, at det skulle blive så dyrt her, men vi bare, at man havde at gøre med rigtig god dansk kvalitet. Og det var også sådan, siger man, at man så typisk dengang i 60'erne ville have møbleret et ministerium med den type møbler her. Så det er god dansk kvalitet. Vi skal ind have sidste parameter opfyldt. Hvordan fik man så noget at spise? Prøv det næste. Wow. Sikke en oplevelse. Eller? Køkkenet på Adrian Vestgård, det står her vældig fint og blankpoleret og klar til brug. Men det er faktisk en kopi af et køkken fra Søværdigt skib af. Det er et flådekøkken, jeg har med at gøre her nu. Og det var også kokke fra flådens skib af, man er indforskrevet til at stå og arbejde her, fordi man vidste jo af erfaring, at de var vant til at lave masser af mad til mange mennesker på et forholdsvis lille areal. Så det er rigtig god mening. Det var faktisk også sådan, at på et tidspunkt der var det planen, at når nu dronningen var med hernede, så alle de der kokken her på sit skib, hvad skulle de så lave med? Så de skulle faktisk have stået her og lavet mad hernede. Men det blev så aldrig ikke til noget. Men her kunne man, så længe I kunne få ferskvarer ind, så var noget som, man få en dagens ret herinde, og så var sådan 3 stykker højt belagt smørbrød, og det var også et rigtig højt kurs hernede. Og havde det været øvelse, så skulle du betale for den forplejning, du fik hernede. Men var det den rigtige situation, krigssituation, så gav det ikke nogen dybere mening over fiffel med kontanter hernede. Så selvfølgelig on the house, så betalte foreningen selvfølgelig. Men nu nævnte jeg lige ovnen derovre, så kan jeg lige fortælle, at jeg på et tidspunkt havde en rundvisning rundt, hvor jeg havde en ældre økonom med. Hun var stadig aktiv inden for sit fag, men da hun så får øje på den ovn, så siger hun til mig, jeg var næsten færdig med at sige, Ole, den der ovn der, står den bare der, er ikke brugt? Så siger ja, det gør jeg. Det synes jeg godt er forringet, den kunne jeg godt nok gerne bruge, siger hun så. Og jeg siger, men du får den altså ikke. Og hun var virkelig næsten fornærmet. Pas på. Det er den her tysk her, hvor han er. Det kommer fra Asbær, det vil så sige. hvorfor også helt tørst det? Nej, det var ikke det. Jeg tænkte bare på, at det bliver der for gammel. Ja, ikke lige ud på datoen. Her ser man ikke den der alarm, tror jeg. Hvor er den? Den er der, fordi han siger, at den plejer på. Så den må sidde inde i et eller andet. Ja, der er træk på solen. Ja. Blå på solen. Det ser helt festligt ud. Ja. Det er altså spisestuen. Kantinen for Adrian Vest, det er samtidig også det største rum, vi har at byde på hernede for Adrian Vest. Det er kantinen her. Her kunne man spise 90 mennesker gange, så man spiser selvfølgelig håndhæld. Hvis I lige prøver at kigge over på bagvæggen her nu, der har vi en gennemgående fotostat af her er noget forskov, men hvis I lader mærke til det, inde i rummet, vi lige har forladt, der var der også en gennemgående, der var noget efterskov, der sat op. Som jeg sagde til jer, alt har et formål på Adrian Vest. Det har den her, for de her fotostater altså også. Fordi forskningen viser faktisk,
at det her med, nu har vi ikke set natur i x antal dage, i slags skyggen af mælkebølgebladet. Så viser forskning faktisk, at det, at mennesket har noget natur igen på, det virker faktisk afstressende på vores hjerne. Det kan vores hjerne rigtig godt lide. Så derfor er de her fotostater altså sat op hernede. Selve bordopstillingen henne, jamen det er den originale. Man har ikke rørt ved det. Man har valgt at sige, at sådan skal det være, fordi det var sådan, det stod, da vi overtog det her. I 80'erne igen, så får bagvæggen her også et lille brush-up. Vi får ny farve på væggen her nu, som det bliver hyggelig farve, kan man sige. Men altså, det er simpelthen en kantine her på Region Vest. Og normalt vil vi sige, at altså, glas og porcelæn, så vi kan man jo ikke bruge på Region Vest. Hvis der nu kommer en chokbølge igennem Bigbank her nu, så vil det falde på gulv og gå i støv. Så derfor gør man så det, at her bruger man så det her hårde plastmateriale, der hedder melanin. Og måske bedre kan til campingsæde, hvis det falder på gulvet, det går i hvert fald ikke i stykker, altså det kan man bare bruge igen og igen, så det har man selvfølgelig også tænkt på. Men som I også kan se, så har man allerede gjort klar til noget spisning herinde. Der er et stort tallerkener på bordet, men det er fordi, at de sidste 3-4 nogle gange 5 rundvisning hver dag, der kan man så tilkøbe smørbrød til sin billet, og så kan man sidde og nyde aftensmad sammen med gode venner og kolleger og have været sammen. Men det er også her turen den ender, og også her vores tur ender, så nu føles vi udenfor, så hvis jeg har nogle yderligere spørgsmål, så kan vi tage den udenfor, hvor vi selvfølgelig også siger pænt farvel til hinanden. Så vi forestiller umiddelbart, skal vi ikke følge jer? Det gør vi. Det er alt for tidligt, men det gør vi godt. Nå, det er ikke så Får ikke engang til. Nej, vi skal have på det lige. Så vi er ude i. Sæt nu, han vil også blive herinde. Tak for det. Ansvaret for det her bygningsværk, det er Så